sikker. De er klar til at sende missiler afsted. Men heldigvis har jeg lokaliseret deres affyringsramper. Ja. Der er givet grønt lys. Har du koordinater til os? Ja, det har jeg. Standby for koordinater. Samtale afbrudt. Den tjeneste, du benytter, tjener vi ikke penge på. Derfor har vi afbrudt din samtale. Venlig hilsen, din internetudbyder. Der er missiler i vores luftrum. Det var godt nok uheldigt.